Wow, jamen det er jo I kære fantastiske fryner, helt enestående og unikke ser, og jeg må jo sige, I ser drøn godt ud i dag. Jamen velkommen til, nu vil jeg lave lidt fis med jer, så I kan lave fis med hinanden bagefter. Og det er jo det her, der kaldes håndprutning, det er jo det her. Men i dag vil jeg ikke nok bare lære jer håndprutning, nej, jeg vil også lære en håndprutning med en smubber bagefter. En smubber, hvad er det? Jo, det er en form for vakuumsystem, man kan lave med sine hænder. Og det foregår på den måde, man simpelthen klemmer dem rigtig godt sammen. Og så laver man den her vakuumsystem med, man skal lige øve sig lidt. Og så når man skiller dem ad, så lyder det sådan her. Altså, det er vakuumsystemet, en smubber. Så nu kan man lave simpelthen håndprutning. Håndprutning, det foregik jo som sagt med, at man lægger håndfladerne sammen, trykker lidt her og trykker lidt her, og så kommer prutterne frem. Og så med den berømte smubber bagefter. Så, kære seere, nu kan I bare lave fis med hinanden derude. Så rigtig god fornøjelse. Vi ses. Ciao.